at der findes forskellige typer motivation. Man kan skelne mellem indre motivation og ydre motivation. Der er forskellige former for ydre motivation. Så indre motivation, det er når lysten driver værket. Noget, du selv har sat dig for, som du gerne vil, og som du gør af lyst. Ydre motivation, det er for eksempel, hvis jeg fortæller dig, at du bør gøre noget. Eller hvis dine forældre tidligere har fortalt dig, at du bør gøre noget, og du så måske har internaliseret det, at du tænker, at jeg burde gøre det, men jeg har ikke rigtig lyst til det osv. Og den stærkeste form for motivation, det er lystbaseret motivation. Og det, der er helt vildt vigtigt, det er, at dit mål er personligt værdsat. Så det der med, at du for eksempel gerne vil tjene et par hundrede tusind mere, altså hvis du er drevet af det, så ved jeg snart ikke, om jeg har flere gode ord til dig. Men ellers vil jeg sige, hvis du gerne vil tjene mere, så gør op med dig selv, hvad du vil bruge de penge til. Altså hvad skal der komme ud af at tjene 200.000 mere, eller hvad det nu er. Altså det er på den måde, at du kan tale til din indre motivation. Der skal være noget at glæde sig til. Altså, du vælger nogle aktiviteter, som du godt kan lide, så sandsynligheden for, at du bliver ved med at lave de aktiviteter, den er større, end hvis du vælger nogle aktiviteter, du ikke kan lide. Så for eksempel, hvis du har tænkt dig at tabe dig, og du så forestiller dig, at du måske skal ud og løbe, men du egentlig ikke bryder dig om at løbe, og slet ikke, når det regner, så sandsynligheden for, at du holder op med at løbe, den er ret stor. Hvorimod, hvis du finder en anden aktivitet, eller flere andre aktiviteter, som du godt kan lide, at cykle mountainbike, kitesurf og alt muligt, som du synes er sjovt, så er sandsynligheden for, at du bliver ved med at gøre de aktiviteter, den er faktisk større. Så derfor er det vigtigt at finde nogle aktiviteter, som du godt kan lide at udøve. Og det er også vigtigt, når du sætter dig målet, at det er dig selv, der sætter målene, og ikke andre, som fortæller dig, hvad du skal. At målet, som du selv har sat, er i overensstemmelse med din egen indre motivation, din lyst. Og lysten, den er altså helt klart stærkere end andre former for motivation. Så hvis jeg fortalte dig, hvad du skulle gøre, så vil det være en ydre motivation, og det vil simpelthen virke mindre stærkt end den motivation, du selv kunne mobilisere indenfra.